Oscar Jørgensen, 2-0 før endnu, efter en stor sejr her i Nørrebrohallen. Hvordan var det at spille den her kamp i dag? Det var fedt. Jeg føler, at vi kom ud med noget god energi og for egentlig sådan overholdt de ting, vi har aftalt før kampen. Så jeg synes, vi gør det godt og kan tage nogle gode ting med herfra. Du får også selv en del spilletid i dag. Hvordan, det er selvfølgelig altid rart. Hvordan synes du, din egen position var derude i dag? Det var fint. Jeg synes, at det var fedt, at jeg fik lavet lidt assist og fik mine holdkammerater mere involveret, end jeg normalt gør. Så det er fedt at udvikle sig lidt på det punkt. Så det er altid fedt at få nogle minutter, så det var fedt. Og du fik også du fortsætter stadigvæk din gode stime efter pokalfinalen, hvor du var inde og vinde trepointskonkurrencen. Hvordan synes du, de skud det kører i øjeblikket den sæson? Det kører fint. Altså, det skulle også gerne. Det er bare at blive ved med at tro på det, og så holde selvtilliden oppe som altid. Så ja. Nu vandt du konkurrencen, trepointskonkurrencen. Hvad med de interne konkurrencer i Horsens? Er det også dig, der snad ud, så må vi alle som der? Altså, jeg har endnu ikke slået min assistenttræner Ignacio i en trepointskonkurrence, men vi holder ikke så mange interne konkurrencer, men der er vel altid lidt konkurrencer om, hvem der rammer flest i kampe og sådan, så ej, det er fedt. Så, og, ja. I fører nu 2-0. I har en kamp på mandag i FOM Horsens. Hvad skal I gøre for at lukke serien? Vi skal bare gøre det samme, som vi gjorde i dag. Jeg føler, at vi skal komme ud med god energi og forsøge at holde os til vores principper i forsvaret med ingen trepunktsskud og ingen middle drive. Så bare holde os til vores gameplan og så bare spille vores eget spil, løbe fastbacks og bare spille, ja, som vi plejer. Kan I begynde at kigge fremad nu, eller skal I stadigvæk lige have overstået den her serie først? Vi skal have overstået den her serie, uden tvivl. Det er vigtigt at tage nogle gode ting med fra den her serie og videre til en semifinale, så der er intet derovre nu. Vi skal lukke den her serie på ordentlig vis. Ja. Super. Tak skal du have.